tænker Det ved du godt. Hvad tænker du på? Det ved du godt. Er der sket noget? Ja, der er sket noget. Der mangler noget. Hvad mangler der? Det ved du da godt. Der mangler noget fra min lejlighed. Og det er blevet taget. Du ved udmærket godt, hvad det er. Der mangler noget her i din lejlighed. Ja. Ja. Hvad? Min bamse. Din bamse? Ja. Ja. Du har aldrig haft en bamse. Hvad snakker du om? Jeg ved godt, du har taget den. Jeg ved godt, du har taget min bamse. Gider du godt at give mig den igen? Nej. Giv mig. Jeg har ikke taget din bamse, så hvordan fanden skulle jeg kunne give dig noget igen, så når jeg ikke har taget det? Du har taget den. Hvornår? Sidst til festen, sidst. Og hvad så? Så anklager du mig og siger sådan, okay, så... Okay. Det var også tavligt. Men hvor er den? Vi snakker om en bamse, som jeg ikke har. Okay, det var tavligt. Det var du ret i. Det var fight trick. Vi snakker om en bamse, jeg aldrig har set. Nej, det er rigtigt. Det må du undskylde. Men lad os sige, du tog den. Hvor ville du så have lagt den? Lad os bare sige, du var fuld. Du troede, det var en lille gun. Du lagde den ned i bukserne. Du smuttede hjem. Jeg kunne ikke. Er den derhjemme? Du er min bedste ven, og jeg kunne aldrig finde på at tage noget fra dig. Okay. Rent hypotetisk. Ja. Så var vi fjender. Jeg har kaldt din mor en dirty, whore, slutty, hanne, beastie, fucker. Det har du kaldt hende. Slut. Det siger vi, hvis vi var fjender. Ja. Så vil du tage den. Ja, så vil jeg kraftedeme tage den, du. Og brænde den. Hvor er den så henne nu? Du har ikke brændt den, vel? Du har ikke sagt det om min mor nogensinde. Nå, nej, men lad os sige, vi var fjender. Nu er vi så venner, men vi, rent hypotetisk set var vi fjender. Okay, rent hypotetisk, nej. Rent hypotetisk, så kan jeg godt give dig et rent hypotetisk nej, det vil jeg ikke gøre. Og jeg har heller ikke gjort det rent i virkeligheden. Hvad er det overhovedet for et ord at bruge, mand? Jamen det er bare, hvis du har taget den. Har du taget den? Nej, jeg har ikke taget den. Du, hvor er den så henne nu? Jeg har ikke taget den fra helvede. Lad os, du troede, det var en lille bøffelmozzarella, du lavede en anretning, og så har du spist den. Har du spist den? Så har jeg spist din bamse. Har du det? Nej. Jo. Nej. Nej, okay, men... Hvor er den henne? Bamsen. Ja. Bro, jeg har lige set bamsen. Så lad mig rejse op, så ser jeg, mærker jeg på dig, om du har den. Fordi hvis du har taget den... Jeg har shorts på, du har shorts på. Hvor fanden skulle jeg gemme en bamse henne? Det var en uge siden. Hvis jeg havde taget den bamse, skulle jeg så stadig have den på mig. Prøv at mærke, jeg har ikke stramt siddende tøj på. Her. Ingen ærmer eller noget. Nej. Nej, okay. Det var også fejl. Det var tageligt af mig. Hvor er den henne, Thomas? Så skulle jeg tage din bamse lige spise den. En lille bøffelmozzarella, som om det var en lille gun at stikke ned i bukserne. Er du sindssygt? Okay. Må jeg lave en lille test på dig? Jeg har ikke spist din bamse. Må jeg lave en lille test på dig? Jeg har ikke spist din bamse. Så lad mig lave en lille test på dig. Så lav en lille test på mig. Er du klar? Ja. Nej, lille bamse. Salam alaikum.